Det kræver mere end Battlefield. Halløjse YouTube, det er Gamer Daniel her. Jeg er sammen med Mathias og Frederik igen. Og vi spiller endnu en gang Zombie. Din mor. Altså, du siger det som om, du Far. hader, når du optager med os. Ja, jeg siger bare Igen? Jeg sagde bare igen, altså. Ja. Hvad fuck var det, jeg sagde, jeg skal sige? Ja, jeg fik det 2 På den gange måde, du sagde headshot. det. Jeg fik det op. Jeg sagde bare igen. Hvad fanden er det her for noget? Er det ikke den der? Jo, det er den der. De skal bare dø, de der fucking zombier. De burde ikke leve. Frederik han lyder som om han havde sit liv. Det gør han nok også. Det gør jeg, at jeg lever i en zombieverden. Er de drømme eller hvad? Ja, Det er det samme med, at du gerne vil i militæret. Det er også en drøm. Hvem vil Jeg ikke, du mest snakker til mig lige nu. Så kommer jeg hjem til dig i morgen, og så... Det er bare klamt. Det er bare klamt. Vil du gerne i militær, Mathias? Selvfølgelig. Bøskal. Ej, Og bøsgal, fordi jeg gerne vil i militæret. det skal jeg kræfter ikke, mand. Den eneste grund til, at vi er i militæret, det er sådan, at jeg kan plukke alle med en tank. Er det det? Kør på McDonald's i en tank. Det gør jeg også godt. Jamen, det er der jo en YouTuber, der bare kan gøre. Ja, det Der gør han faktisk tit. Bum. Hvorfor får jeg bare ingen penge? Jeg har da mindre penge Jeg end har heller dig. ikke fået det eneste skud af endnu, mand. Hvad? Jeg har heller ikke fået skudt det eneste skud af endnu. Nej, det var bare synd. Hey, vi kan jo faktisk holde et sted hver. Jeg kan holde den der trap. Frederik! Hvad? Jeg vil videre. Så skal vi det. Hvad var det fra? What the fuck? Hvad? Hvad? Så nu vil en af mine venner have mig til at finde ud af, hvilken radiofrekvens vi bruger på til hardball. What? Så er det godt, at jeg har min radio lige ved siden af mig. Men når der I laver hardball-turneringer eller sådan noget, vil det andet hold så ikke kunne bare sætte sig ind på jeres frekvens? Jo, det vil de nok. Men Er der ikke regler imod det egentlig? Jo, det er der. Jeg er nede. Det er... Oh shit! Ja, de er fucking alle steder, mand. Okay, Zach. Frederik, hvorfor... Jeg gider faktisk næsten ikke engang at spille med dig længere. Jeg kan ikke sige det for helvede. Jo, du kan! Frederik giver ingen information. Han ligger der bare og kigger. Vi overlever. Ikke dræb hinanden. Endnu. Så hjælp mig da! Åh, du er stadig nede. Jeg har dig. Og jeg er nede på grund af Frederik. Nej, det er ikke min skyld. Det er altid din skyld. Nej. Jo, Fucking zombie, man. Mathias han er ham, der skal købe den sidste. Ja, Daniel fucking zombie. Mathias, du skal købe den sidste. Jeg har... Hvordan Åh. jeg skulle gøre det? Hvad? Hvordan har jeg tænkt, at jeg skulle gøre det? Hvad Det fuck har er du forsvin. købt? What? Fedt. Hvad er det? Kom nu, Mathias, køb herop. Og Frederik, jeg kan godt lide, at du siger, at du ikke kan sige noget. Du ligger bare dernede. Du kan sgu da sige en hel masse. I det mindste bare give noget information. Det gør jeg også. Det gjorde du sgu da ikke. Du sagde bare, jeg er nede. Seriøst, ham jeg skriver med lige nu, han skriver altid 10-4, når det er, han skal sige okay. Han skal sgu nok også i militæret, tror jeg. Nej. Okay, det skal Frederik, han du ikke. er en idiot. Frederik, Ja. der er en ovn herovre, hvis det er. Har du nogensinde prøvet at smage ild før? Ja. Det smager Wow. godt. Hvad fanden var det? Åh. Det var karbomslam. Hvem kaster mig ind i ilden? Det gør Jeg kan jeg. godt kaste dig ind i ilden, hvis det er. Jeg kan også bare selv prøve at kravle ind. Frederik, flyt dig. Mister du egentlig liv af det her, Daniel? Frederik, jeg rykker ind. Nå, det kan man ikke. Hvad? Okay, er I klar? Seriøst, drenge. Prøv at se det her.
Sådan der! Dø! Hvad, jeg tænkte på sådan lidt, der kommer så zombier. Nej, der gør jeg. Jo, Nej, de er så herude, det er hvor bare din jeg er. fantasi. Hallo, hvordan ser det her ud? Det ved jeg faktisk ikke, fordi jeg overgår ikke at kigge på dig. Du er også bare så doven. Ja. Fuck, mand. Så havde han en granat i hånden. Så er den granat i hånden. Ja. Okay, nu kan jeg lige nå at lige finde opladeren til min bitte radio der. Den er ikke der i hvert fald. Kom. Så er det bare Frederik, der købte os videre nu, når Mathias han ikke gad. Ja. Hold kæft, jeg havde sgu da ikke penge der, mand. Jamen, det havde du efter. Nej, jeg havde. Jo, du havde. 8.000, og jeg havde langt for 1.000. Den kostede 1000. Ja, jeg havde 500. Nej, du havde ej. Jo, jeg havde. Du starter med 500. Du havde 900 eller sådan noget. Ja, så er jeg heller ikke råd, vel? Jo. Hvad, kommer I ned til mig, eller Okay. Kommer. skal jeg klare mig selv? Vi kommer. Jeg ved overhovedet ikke, hvor fanden du løb hen, mand. Ja, jeg løber videre. Dernede, hvor mystery boxen også er. Pas på. Oh. It's open for business. What? Hvad fanden var det, vi fik der? Den byggede bare alle steder. Okay. Så er alt, hvad der var gået i stykker, det skal nu til at ødelægge igen. Men det er bare sådan en, der er en af de mest sjældne ting at få i det her. Ja. Ja. Kunne det egentlig ikke være fedt at prøve at blive ramt sådan en der i virkeligheden? Hvad for en? Sådan en der. Ting der. Det der strømpis. Meget vold, tror du, der er sådan en? Meget. Flere milliarder. Nej, nok kun et par millioner. Ja, du vil allerede dø, bare du rører den. Se, jeg rører den! Jeg rører den! Jeg skød også på den. Selvfølgelig ville du have været død af at røre den med lillefinger. Har vi tændt for strømmen overhovedet? Du dør af det, for du kan dø af en gang og røre ved den, du. Skal vi tænde for strømmen nu også? Det gør jeg. Nu kommer zombierne. Eller hundene. Ej, laver du sjov med mig? Nej, det gør han faktisk ikke. Okay, nå, det gør jeg. Bøskage. Siger det bare. Væk. Mathias, du havde råd til mystery boxen. Havde jeg det? Ja, det har du stadigvæk. Våben. Jeg har kun gode våben lige nu, jeg behøver ikke rigtig andet. Okay, det havde jeg så, kan jeg godt se. Jeg skulle lige til at spørge dig, er du så helt sikker på det? Hvorfor knifer jeg? Det skulle da det dummeste pis. Nogensinde, mand. Det ved jeg godt. Jeg ved bare ikke lige, hvorfor du gjorde det. Ah! Hey, gå med jer. Ja, vi ligger bare lige og kigger på dig, der ligger der på jorden. Mathias, hvad? Hvad så for helvede? Hvad er du gang i, knægt? Tag den der. Har du aber? Ja, det har jeg. Og så kom væk derfra! Det var da utroligt, hvordan man skal passe på dig. Hold da kæft, mand. Bum! Jeg fik bazooka. Der var sgu da også en. Bum! Nu var jeg klar på åben. They gonna fuck with the monkey! Ja, the big boy. Det har jeg prøvet. Har du prøvet at knippe en monkey? Nå, så hørte man også lige det. Mathias har prøvet at knippe en zombie. Eller en abe. Hunde, Mathias. Jeg tænder på aber. En aber. Aber. Hey, nu kommer der... Hva? Mathias? Fuck, nu løber jeg. Hej. Hallo? Hey.
Shotgun er skrald her. Ej, seriøst, prøv at se op i himlen, der er et sort hul. Altså, det er ikke fordi, jeg sidder og glor på alt andet end hjælp jer i hvert fald. Du ved godt, det er månen, ikke også? Ja, det ved jeg sgu da godt, det. Ja. Help me! Help me! Hvorfor? Hvorfor skulle jeg hjælpe dig så? Altså, jeg har sgu da også hjulpet dig op. Fuck, jeg skal reload den. Au. Max ammo, reload. I'm not ready. Jeg er heller ikke ready. Jeg er klar. Jeg er ikke. Okay, jeg er klar. Bliv færdig. Magnum! Nu er det min tur. Hvad fik du? Ej, fuck dig, mand. Frederik! Nå, mig og Frederik ved godt, hvor vi skal hen nu. Jeg ved ikke en skid om det her World of War, mand. Det jeg ved om det er Black Ops. Har du det? Altså, det har du spurgt om en milliard gange. Altså etteren. Ja, det har jeg også. Jeg har også Åh, jeg er nede. Og nu er jeg nede. Til computer? Ja. Nice. Vi skal spille det på et tidspunkt. Jeg har alle Call of Duty. Eller vi skal spille det på et tidspunkt. Hallo. Bum. Ja, godt. Den eneste grund til at revive jer, det er fordi enten så skal jeg til at klare det helt alene. Og så for det andet, det er fordi jeg får penge ud af det. Hvad hedder det, Frederik? Du skal ikke hjælpe Daniel op mere. Jeg hjælper det stadigvæk op. Vi kommer bag jer. Ja. Wow! Frederik. Står helt op i røven på dig. Og de kommer bag jer. Jeg skal lade. Det skal jeg ikke. Nå, men det er det der, jeg mener med Frederik. Han er fucking dårlig til at give info. Og så når han giver info, så er det for sent. Nej, så er den ikke herinde. Hvor fanden er det nu, den er henne? Den er... Den er den her vej, kan Nej, jeg se. det er derude ved spawn. Ja. Vi skal købe os igennem spawn. Det kan vi også godt. Ja, det ved jeg godt. Hvorfor går vi ikke bare vejen tilbage, undskyld jeg spørger? Fordi vi kan komme op igen, Mathias. Oh god, man. Zombie over det hele, mand. Okay, det kunne man så åbenbart godt. Okay, hvor er I henne? Ah! Kom. Ah, fuck! Ja, okay, vi er langt væk. Vi kan ikke nå det. Jo, jeg bliver taget med af zombierne. Oh god. Jeg ligger her stadig. Okay, jeg beskytter. Oh shit! Oh fuck, man. Hvad sagde du, Frederik? Jeg sagde jo, jeg beskytter. Jeg har sgu da sådan en watergun. Okay. Det der, det er lidt pinligt. Nej, men Frederik, han giver også bare lorteinfo. Jeg har shotgun og skulle reload den store gun. Oh! Hvad kunne jeg gøre? Du kunne starte med at få dig nogle bedre våben. Jeg kan ikke gøre for det. Okay, tag en anden bane nu. Kan vi ikke spille den første bane? Nej. Nummer 2 bane. Nummer 3 bane. Det er nummer 3. For den der. Ja. Nummer 2, det var den der, hvor vi blev delt op. Ja, skal vi tage den igen? Den er noget, vi kan spille. Nå. Vi nåede sgu da at spille den, Frederik. Vi Ja, nåede bare ikke at exakt. spille det hele. Nej. Og Frederik, lær at give noget ordentlig info. Ja, men det kan jeg ikke finde ud af. Nej, det ved vi godt. Hvem var det lige, der købte det mest lortede? Det er Frederik. Jamen, jeg er syg til at ramme headshot med det.
Så kan vi købe det gode. Headshot. Jeg tror faktisk stadigvæk, jeg optager. Det gør du også. Det gør du også. Another headshot. Endnu et headshot. Nej. Må jeg egentlig godt stille et spørgsmål? Mhm. Diskuterer I to meget? Nogle gange. Ja, jeg skal lade Frederik ud. Fordi han er lort. Hvorfor hver gang jeg spiller og sidder og æder noget på samme tid, så får jeg altid et eller andet galt i halsen, mand. Mathias. Fordi det er dig. Mathias, du skal aldrig spille multiplayer med Daniel, men øj, det er teleporter, det tale. Frederik, det er kun noget, jeg har sagt én gang. Det blev fucking super. Det er bare klamt, det der egentlig. Jeg blev fucking super. Og Frederik, du må gerne lige overdrive lidt mere. Ej, der blev sur. Ja, jeg blev sur. Og ligefrem fucking sur. Det er jo nogenlunde det samme. Så har du ikke set mig fucking sur. Det har jeg kraftedeme mig, det kan jeg godt fortælle dig, mand. Hvad skete der der? Mange ting. Lad os bare sige, at du skal ikke gøre ham sur på den måde, som han var dengang i hvert fald. Hvad skete der? Hvad gjorde du? Var det på Boslunds skole, jeg så dig rigtig sur? Der er mange steder, jeg skulle være rigtig sur, fordi der er nogen, Hvorfor? der Hvad har været skete? irriterende nok. Hvad skete der da? Det er bare folk, der er meget glade for at provokere mig, også hvis jeg stopper. Der er faktisk, mig og Daniel, vi har rent faktisk været oppe og slås før, da vi var meget, meget mindre. Det var lidt sygt. Og utroligt, da det var, vi var oppe og slås der var mig og Mathias ikke engang venner. Nej, ikke på den måde, som vi er nu. Ej, der var du meget glad for at provokere mig sammen med Oliver. Ja, jeg ved ikke, hvad fanden Oliver var. Niemand. Nå. I var meget glade for at provokere mig af en eller anden underlig grund. Det er jeg stadigvæk. Ja, jeg fucker bare et eller andet op for dig, hver gang du gør det. Næsten. Næsten. Ja, husk næsten. Jeg har ikke nogen skud. Ja. Det er jeg. Hvem har flest penge? Det er dig, Frederik. Jeg køber om lidt. Køb om lidt, så lader du bare være og venter på, at jeg har fået nok flest penge. Nej, jeg venter på, at jeg får den mere. Det har du allerede nu, Daniel, hvis det er helt Ja. rigtigt. Ja. Men han sagde selv, at han ville købe det, så... Nej, det tror jeg ikke, jeg vil alligevel. Du har flest. Ja, hold nu kæft, Frederik. Okay, What the fuck? Nu har jeg bare ikke åben, for nu har jeg så købt et våben. Nu åbner jeg. Jeg er fucking... Gør ting og sager. Hvor er der et svin, mand. Bare en hat. Mange tak, Frederik. Nej, Fuck! Wow. det er typisk mig. Kan I høre, hvad han siger, når det er? Hvad sagde han? Nogle gange ja. Ja, det kan jeg også godt. Hvad Jeg fik sagde en han? Thompson. Han sagde, at han ikke kunne springe ting i luften uden skud. It's beautiful. No, Det var det, han sagde. no. Fuck Thompson Seriøst, lyder det er et af brækvåben, helvede til. det jeg har fået mig her, mand. Er det Breivik? Og seriøst, lige når der er en zombie foran mig, fucker min mus op. Selvfølgelig! Knife time. Nej, Jo. det er Carbon Jeg ødelægger lige med Mathias' knife time. Vodka! Time for Hvorfor har jeg ikke my sat vodka. friendly fire på egentlig?
Jeg sagde ikke noget. Daniel, jeg fik starter på. Yes, jeg fik den. Mathias. Ja! Der det gav. Mathias, jeg fik startervåbnet i kassen. Er du helt sikker på, at det er startervåbnet? Kig. Ja, lækkert. Okay, det er startervåbnet. Det er selvfølgelig jeg to, der har fået det. Hej Frederik, ses Frederik. Mathias, revive mig lige. Men det tager så lang tid. Kæft, mand. Hvorfor fanden får I startervåbnet? Helt seriøst, mand. Jeg kan godt lide, hvorfor får I startervåbnet? Det var sgu da dig og mig, der fik det. Ja, det er en god runde på mig, den her. Skal jeg lige komme igen med at få Raygun og hele lortet? Bare få du får det bare en Raygun. Som om du kan Det er sikkert mig, der får det den her runde. Så I ikke får det. Det var sgu ikke engang i nærheden af at kunne få det. Oh shit! Bamsen. Oh shit. En fed Raygun, mand. Fik du Raygun? Hell yeah. Au. Hvordan fuck kom den der? Hvor fuck kom den fra? Kommer der nogen? Ikke rigtigt. Så er det der, hvor der kommer ind og bare flækker os alle. Kommer nogen? Ikke rigtigt. Og så kommer der bare lige en og flækker hele lortet. Hvor er den henne? Kan I se den? Hvad for en? Ja, mystery boxen. Den er derovre. Pas på! Jeg kan godt lige, jeg står bare og sprayer fuldstændig. Den der vej, hvor Mathias er. Hvor fanden er han henne? Det er hen, hvor jeg også er nu. Den her vej? Max ammo, max ammo. Alle lad. Jamen, der har jeg gjort. Det er Klar. jeg ikke. Ja. Nu har jeg. Den der vej. Ham med flest penge køber. Det er ikke mig. Det er Daniel. Det ved jeg godt. Firefly! Nu skal Mathias til at købe. Nej. Jo. Han skal købe døren, der er herhenne. Ja, det er ikke hvis jeg skal have den der mys. Der kommer huden. Jamen jo, så kan du stadig godt få den. Den koster 950. Over hjørnet. Så går den lige forbi en Raygun. Ja. Wow. Jeg er så lille doggy. Oh shit. Kommer det kun fra en vej, eller hvad? Hvad sagde du, jeg ikke kunne, var? Fik en Raygun. Nej, jeg fik den anden. Det var heller ikke en Raygun, vel? Nej, men det skulle da stadigvæk en af de bedste våben i spillet. Reload. Sådan der, færdig. Færdig. Nej. Jo. Ja. Idiot, mand. Færdig? Nej, ikke alligevel. Nu er jeg færdig. Nej, ikke alligevel. Og så har jeg taget den. Det er alle de skud der, man. Jeg har så mange skud til den, jeg ikke har. Hey, der er en Juggernaut. Den er god. Juggernaut. Den koster 2500. Nå, det. Det ville være meget underligt, hvis der var Juggernauts med i det her. Hvad koster den, siger du? 2500. Prismærket står på. Hey, ved mig. Har I let for det? Ja, 2. Ja, det er det næste spil, jeg køber. Skal vi så spille det sammen? Mathias har det ikke installeret.
Nej, men altså... Det tager meget lidt tid for mig at installere det. Oh goddammit. Skal vi Jeg må lige... ærligt sige, Det at kunne være jeg sjovt har... nok at få en raygun nu. Nå, jeg fik double barreled shotgun. Sort off. Nice. Kunne det ikke være en Nu får sort off, Raygun. ligesom fra CSGO? Ja. Jeg fik den samme, ligesom du lige gjorde, mand. Ej, Nej. hvorfor tager du den ikke? Den er sindssyg, Mathias. Og det er du sådan sikker på. Ja, Ja. one shot, one kill. Du får smadret, hvis den ikke er god. Og det var ham, der sagde det. Jeg sagde bare one shot, one kill. Ej, lad revive mig lige. Halvt. Oh shit! Okay, nu er den ikke god længere! Okay, revive mig. Sådan. Kill them all! Hvor er det altid dig, der skal have de der syge våben der? Ja, det er fordi, det er Daniel, mand. Fordi jeg kan finde ud af at bruge dem! You sick the fucker. Jeg synes bare, den ser fucking klam ud, men pas på. Har du så ikke set det der, den der, hvad fuck hedder den? Hvad for en? Det der easter egg våben i Black Ops 3? Ja, det er da svært. Nej, det har jeg faktisk ikke Nej, set. jo også svært, men den der kan lave sort huller. Åh. Det er den her faktisk næsten. Hvad er det nu, den gør? Er det ikke sådan en strømladning eller sådan noget? Jo. Jo, men det er ikke et easter egg, fordi easter eggs kan du ikke få i... Prøv at skyde dagen lige i hovedet og se, hvor meget liv han mister. Okay, kom så. Jeg skal bare stå ind i hovedet på ham samtidig med. Undskyld spørg mig, hvorfor kom der gløder og alt muligt? Da jeg stod derude. Okay, og nu one-shotter jeg så ikke mere, så nu burde du egentlig have smadret. Kommer bare du kan ramme, jo. Ja, jeg skød ham lige i knolden, mand. Det kræver 2 skud for dem at dø nu med sort off. Næsten. Jeg mangler fucking 20. Hallo? Hallo? Oh shit! Let me get a new weapon! What the fuck? Ja, you shotgun! Selvfølgelig rammer jeg kun den samme, så skal hans fucking Den her, arm, den er mand. god, den her. Nej. What? Ej, laver jeg sjov med mig? Laver jeg sjov med mig? Den one-shotter alt. Okay, kom. Skynd dig bare revive en af os. Skøn jer. Mange tak. Åh ja. Støt dig, mand! Jeg fik den. Oh god. Takabum. Revive me. Hvad, begynder du nu også at snakke engelsk? Ja. Right, fuck. Selvfølgelig gør det. Revive ham nu bare for helvede! Fuck, laver du? Det er bare Dal, der ikke har noget humor. Virkelig! Mathias, du... Nå, det er sgu da stressende at se på. Duk. Fuck. Det gav jo ikke engang noget skade. Jeg stod sgu da lige ved siden af, der skete Ej, ikke en det skid. var fint. Ej, det var i virkeligheden, det gjorde. In real life, you know. Fik du da en bazooka-skud i hovedet? Jeg bruger Ej, hold. bare en gang nu, når jeg sidder for langt på den her stol her, så kan jeg ikke mærke min bæren. Din bæren. Kan du ikke mærke din bæren? Nej. Det har jeg aldrig nogensinde kunnet, men altså, stadigvæk. Hallo, Hvad? der kommer Oh shit! Ja, jeg skulle lade, så Eller... ja. Kender du det, der kaldes for information? Jamen, det sagde jeg også. Ja, jamen, det var til Mathias. Nej, det... Mathias, han kommer bare. Jamen, jeg skulle lade, så Oh god! Oh fuck, jeg har glemt den rigtige knap, mand. Trykker på G i stedet for S. Ja. Okay, jeg beskytter dig. Nej, hjælp mig nu for helvede! Nej, jeg skal reload. Frederik, din idiot! Au, for satan! Au. Og jeg skal fucking lade, og... Ej.
Det er bare nederen, det der. Jeg gik rundt og skulle fucking lade. Game over. Nederen, det her. De er så dårlige til det spil her. Ej, men virkelig, Frederik, du reload. Hvorfor reloader du aldrig dine våben? Virkelig! Jeg reloader dem hele tiden. Det er, fordi Du jeg, reloader dem sgu da ikke en skid. Jeg har lortevåben. Frederik, du tager det ene våben frem. Ej, nu skal jeg reload. Jeg skulle også lade, mand. Det er fordi, jeg har sådan en lortevåben, der kun har 20 skud i gangen. Du reloader dem sgu da ikke alligevel. Jo, fordi den samme kræver 20 skud, og så har jeg bazooka. Ja, og den kan sgu da dræbe helt lortet. Plus han kan tage sig selv ned. Ja, Ja, hvis han skyder under sig. men det gør jeg også. Så er man altså også dum. Det skulle da bare sådan i virkeligheden, man skal gøre. Nå, Ved du skal jeg sætte ned i jeg tror, jorden? hvis jeg nogensinde hader mit liv, så tror jeg faktisk, jeg har tænkt mig at købe en bazooka og skyde under mig. Hop samtidig i med. real life, hvis jeg nogensinde vil begå selvmord, så Mathias, hop samtidig med. Så virker det. Kom, 30 meter op, jo. Mathias, vi skal spille igen til bane nummer 2. Om jeg leder efter en oplader, mand. Det er fucking nederen. Hvor lang tid den der video var snart været, var? Det ved jeg ikke, jeg vil have stoppet den nu. Ja, okay. Jeg kommer lige med. Ja, ses YouTube.